kæmper for det ufødte barn. Vi er talsmand for det ufødte barn og for dets ret til livet, dets menneskeværdi. Abort snakker man om et menneske. Uanset størrelse på det, så snakker man om et vaskeægte menneske. Og eftersom jeg ikke går ind for, at man kan slå uskyldige mennesker ihjel. En ting er, hvad man i situationen ikke lige kan overskue, og man tænker, hvordan skal det gå, og så videre, men der vil vi jo gerne være med til at hjælpe med at pege på de muligheder, der faktisk findes. De kan godt have en livsværdi, og hvor de klynger sig til livet, og ikke kunne tænke sig at miste den lige pludselig. Så selvom vi selvfølgelig alle sammen ønsker og drømmer om at få normalt sunde og raske børn, det så er virkeligheden, så må vi sætte alt på at hjælpe både den handicappede selv, og hjælpe de personer, der er omkring, altså forældre, der er omkring den handicappede, til også at få noget aflastning og få noget hjælp til at tage sig af det, og i det hele taget lade der stå respekt omkring dem, der har fået sådan en særlig opgave. Ja, altså jeg ønsker da ikke for nogle ganske unge piger, at de skal gå hen og blive gravide. Det ønsker jeg da ikke. Men når situationen er der, så må vi igen sige, ja, det er ikke en begrundelse, det at hun er ung, er ikke en begrundelse for en ret til at slå et andet uskyldigt menneske.